For at få svar på spørgsmålene fra salen til landstingsvalget, at vi starter den tredje runde. Første spørgsmål, Manguaq Petersen fra Upernavik. Spørgsmålet vedrører en voldelig mand, som har ødelagt et andet menneske. Er der nogle af partierne, der vil gøre noget ved det, fordi når man har været ude for henvendelse til der er sket, så får man bare svar, at sagen er blevet forældet, så kan man ikke gøre noget ved det. Er de krænkerne, man vil forsvare, eller kan det ikke være det modsatte? I 2000 er der anmeldt 559 seksuelle krænkelser og 748. Det er, hvad statistikken siger. Hvordan kan vi hjælpe de mennesker, som ikke kan få startet sagerne på grund af forældelse? Det, som vi ser nu, er et resultat af, at vi i rigtig mange år har haft tabuer omkring... Tässä siullam mitään qattunaqarpiarsinnaasimanngilaqqulequta. Amma peqqutaasun ilaavortaamannak iliortartut toqqaannartumaanulatsinni ikiorneqarnissailuam isigineqarsimangila. Taamaallu minneq og bølgerne omkring privilegieblindhed går verden igennem nu. Nakataatiullu kinguassutigut inersimasut meqanatornerluisarnaat ima annertutigilersimavoq avataani annertoriorussuarmik isigineqaatigi lerlutigu taamannak ittoqarnera. Hvad med sager, der bliver forældet? Hvordan kan vi... Det er en af spørgsmålene, hvis sagerne er blevet forældet. Hvad kan man så gøre ved det? Ja. Hvad kan man gøre for at få bragt dem ned? Vi har allerede lavet en del reformer, retsreformer, som der... Tässä aqqissuusina assingitut iloqaatuani iliwaqutaassussuriaanaqaarni kungaluarput. Siani tassuullum kutaakkuwa killingitinneqartuupput. Nive Olsen. Hvordan kan I hjælpe den slags sager? Vi har tydeligt budskab fra demokraternes side. De undskyldning, det plejer at være det, at loven er bare hjemtaget fra Danmark til Grønland. Og vi har ikke kan give større straf på grund af den gældende lovgivning. Det er derfor, har vi sagt mange gange, der er tale om vores børn. Vi hørte jo i radioen for nylig,
at børn eller voksne, som har misbrugt børnene i mange år, fik 3 års fængsel, og det kan ikke accepteres. Hvis vi skal være stærke i Grønland, så må den slags mennesker have hård straf, og så forsvare vores børn mere. Hvad er løsningen? Det er i orden, at man bruger medierne til forebyggelse. Der skal være flere varme hænder til at tage imod. Selvom at det vil koste penge, så må vi have barnet i centrum. Det er vores fremtid. Hvordan kan vi hjælpe dem med det? Det er meget tydeligt, at vores kriminallov, den skal tilpasses. Og kampen mod dette misbrug af børn, vi må have et sted, folk kan henvende sig i alle bostederne, sådan at tagerne også skal blive behandlet hurtigst muligt. Og vi er også villige til at tage tabuerne frem, sådan for at formindske dette problem. Hvad med det, de har fået i sager, hvor man er udelukket til at tage op? De er folk, der har det problem, fordi de har måske ikke tur at sige det i tide, og så bliver det så forældet. Og enhver skal også have ansvar til at kunne anmelde sådan et sag, så det kan blive behandlet. Seksuelt misbrugte må have behandling alle sammen. Hvad siger du til Magmar Petersens spørgsmål? Vi accepterer ikke seksuelt misbrug, fordi vi skal arbejde med mennesket i centrum. Krænkelse seksuelt er der ingen, der kan acceptere det. Vi er beskyttet alle sammen. Vi har rettigheder. Selvom at det er forældet, og personen bliver ødelagt, så må de kunne lade sig gøre at anmelde. Og hvis vi er med til at styre landet, så vil vi gøre alt muligt for at forbedre disse forhold. Det med, at det har været så store tabu i Grønland, og derfor har der været mindre anmeldelser, end det har været tilfælde. Især seksuelle overgreb for børn. Det må vi også hjælpe, vi må kunne forstå, hvorfor har de tilbøjelighed til at gøre det der, og så lave nogle tiltag, inden der sker noget. Så vi kan ikke beskytte det anderledes. Forældede sager inden for seksuelle krænkelser. Hvordan vi gør det? Jeg er helt enig med det budskab i denne her sag. Overgreb, det kan ikke accepteres. Forebyggelse. Inunnarita 3, udgangspunkt med Inunnarita 3, og faktiske forhold i Grønland, i byer og bygder og i yderdistrikterne.
så må vi have dem, der har kræfter og hjælpe os, og ikke miste politiet, som virkelig har analyseret og forebygget. Det vil vi gerne se, at det har været gode konsekvenser for deres arbejde, og det vil vi gerne hjælpe fra Siumuts side. Forebyggelse kører jo, at det bliver forældet, forebyggelsesformen. Udgangspunktet skal være forebyggelse. Man ved jo, at når der er 3 piger, så er der en, der bliver seksuelt krænket. Hvis vi skal undgå det, så må vi også sørge for, at sagerne ikke bliver forældet. Og så må vi være det første til at støtte omkring det. Forældige sager, hvordan vil I gøre det? Vi har vores budskab der, at vi skal have vi skal støtte børnene, og der skal være landstingsformand, der mærkbart hjælper de også til det punkt, sådan at det bliver også, synes vi fra Inuit Ataqatigiits side, vi prøver at have et godt samarbejde med Danmark og rigsfællesskabet, for at heldigvis fik vi også midlerne til at gøre arbejdet bedre. Derfor er det meget vigtigt også, at befolkningen på kysten og at Grønland har politiske i spidsen, som er mere synlige til at afhjælpe dette problem. Vi må starte, vi må åbne os mere for at debattere, så det ikke længere bliver tabu. Derfor har vi, det skal også være landsstyreformand, der støtter sådan en af de største problemer i Grønland. Vi har også haft kontakt med rigsfællesskabet, og det har også hjulpet os økonomisk. Og det er også en god ting. Forældige sager inden for seksuelle overgreb, som ikke kan anmeldes. Vi accepterer ikke på nogen måde, at man krænker børn, piger og drenge fra voksne. Der skal også lovgives, at sagerne ikke bliver forældet. Det skal jo ikke være sådan, at dem, der krænkerne går bare rundt, så de bliver krænket, kan se det, som om, at det ikke har gjort noget kriminelt. Vi må starte det der med det samme. Det må ikke krænkerne, de må ikke forælde sagerne. Børn og kvinder, børn skal støttes med lov. Næste spørgsmål til Inuit-klassen, det er, når man er syg og skal rejse fra Grønland.
og har brug for ledsager. Jeg har selv mærket det i min krop. Jeg har virkelig kæmpet for at få min mand med dengang, da jeg skulle afsted til hospitalet. Selvom man har det der sygdom dengang, så har man virkelig brugt kræfter til at oveni. Hvem vil tage det alvorligt, at sygdomsramt, som er svært i forvejen for familie som ledsager? Det er et tydeligt spørgsmål. Hvem vil svare det? Det er meget vanskeligt forhold ved bybefolkningen. Og vi har jo mange eksempler på, hvordan det sker. Derfor må vi gøre sundhedsvæsenet stærkere. For det første, så det bliver i Grønland, og så må vi så finde pengene, sådan at familierne ikke splittes oven i sygdommen. Og i tilfælde, at de skal rejse fra Grønland, så må de have ledsager i deres nærmeste familie. Så må vi prøve at løfte også. Hvis hun stemmer på dig, så sikrer hun, at hun skal i hvert fald sikker på, at vi ikke bare løfter det, men vi vil kæmpe for at finde midler til at afdække de der udgifter med hensyn til ledsagelse for patienter. Når patienterne er nødt til at rejse til Danmark, når man i der nærmest familie ikke kan være med. Jeg har selv oplevet det. Det der med, at vi kommer jo til lægen, fordi der er et eller andet, som ikke skal være. Jeg synes, at sundhedsvæsenet også må se, at sundhedsvæsenet må tage det alvorligt, inden det bliver for sent. Og hvis en bliver ramt af sygdommen og kræften, det må være frygteligt, når man ikke kan have ledsagelse af sin nærmeste familie. Så må vi søge penge fra rigsfællesskabet, i stedet for at kæmpe hele tiden for selvstændighed. Vi må kunne sørge for vores patienter, og så få penge, og skal have penge til det. Hans Enoksen, netop patienter, som er nødt til at sende til Danmark, som ikke kan have ledsager af deres partner. Først vil jeg sige, at jeg har kunne få fantastisk god hjælp i 3 måneder. Og jeg har også set kræftpatienter, som i lang tid sidder alene og savner deres børn og mænd og familie. Det er ikke kun det. Også med deres forplejning. Det har grisekød og
danske madvarer. Især fordi vi så ældre patienter smider maden væk, fordi de simpelthen ikke kan spise det. Jeg synes også, at vi skal være bedre til at tænke på det også. Uden at stille spørgsmål, tror jeg, at vi alle sammen her, os der står her, kan blive enige om. Også det der med at sende kistet for dem, der er afgået ved døden under opholdet, at det er også et kæmpe kamp for dem, for at få dem hjem. Tak. Carl Frederik Danelsen fra Siumut. Det har også været drøftet I flere år har man snakket om emnet under valgmøderne. Hvad vil I gøre ved fra Siumut? Det vi vil gøre fra Siumut det er, at man skal tage nok til hospitalet og ikke til Danmark, fordi at der er for mange, der bliver sendt til behandling i Danmark. Det er vores arbejde, som vi skal lægge vægt på, det er mad. Fordi at grønlandsk mad skal vi helt sikkert, at vi kan få dem i fremtiden. Læser her i fremtiden skal vi også sikre, også her også indlands, så området her skal forbedres. Det vil være helt sikkert, at der skal bruge pengene. Hvor vi henter pengene, det er de store lufthavne, skal vi udnytte, sådan at vi kan få flere indtægter til vigtige områder. Fordi at det vigtigste er mennesket, og det skal ikke skades, og landet skal heller ikke skades. Og hvis vi skal skade landet eller befolkningen, så vil vi arbejde for, at vi får indtægter fra det område, vi kan få indtægter fra. Hvad vil I gøre fra demokratisk? For det første vil jeg sige, jeg ved, at du har fra børnene, det har vi set, at du og din mand har hjulpet til i samfundet, og dem, der har det hårdt, belaster man mere ved at sende dem ud af landet. Og jeg mener, at penge ikke skal være spørgsmål i det her tilfælde. Og hendes mand har givet noget til samfundet. Og når man kommer ud for sygdom, så skal samfundet betale for deres behandling. Jeg vil godt sige imod, at det skal ikke være målet, at det skal sendes til noget. Det man skal nå, det er, at de syge befolkningen skal behandles på den bedste måde, og det skal ikke koste et liv. Man skal arbejde hårdt for, at vi får et sundt befolkning, og vi kan ikke blive ved med at acceptere, at ikke har penge til, at vi ikke har penge til de syge, til behandling af de syge, og det er derfor, vi er nødt til at etablere flere erhverv, for at kunne få flere indtjening. Hvorfor har jeg ikke nået det endnu? Demokraterne er med til at arbejde, og i demokraterne lægger vi vægt på, at vi etablerer områder, hvor vi kan tjene penge ind for
få råd til for eksempel til behandling af de syge. Man kan ikke løse det fra dag til dag, men man er nødt til at løse dette problem, og det er derfor, at vi konstant arbejder for, at konstant arbejde for at få erhvervene i. Det er sådan i dag, Uslimekungi at der er mabok forskel på, om du er rig eller fattig, uslimekungi mabok at få dine kære med. beslutningslun imat abarat ilagisau katusartikkiatornerni tamatta isumatiustigisinnaarput tassa tamatta angalaqataqartariaqarpugut tassin pisariaqarpoq qillerseerner kiiorna amma meeqqan sullissineeqqasaatigalu assigalu aningasiliisariaqarpugut apeqqutaasariaqangilaq imatut pisuulissagiisoq qarnersoq aapparasini angalaqatigisinnaаллугу tassa amma suliussat amma abigaatigaarut kisian tassaam pigaarutaqarpoq Danmarkimut katersaartikkiatortarnissa amma Islandi sulaqatigin neqarsinnaanera ammaas neqarsinnagu takoриartu qinnerseerner qanupisoqarnissa takoриartu kisian sulaqataassa sulaqataassau tassina aaqqiyustissiinassаарniarlu tassina apeqqutaassangilaq pisuuna pitsuunerluni hvis inuitaqatigiva vækkerve med læserproblemet. Spørgsmålet her har land råd til, og der er allerede sat penge af i finansloven. Og man har prioriteret, at der skal afsættes for penge til ledsagere. Det grundlag, vi har det vi går ud fra Inuit Ataqatigiit, det er, at man skal have ordnet ledsagerproblemet. Og politisk har man arbejdet for, at der er i gang til store projekter, men man henter flere penge ved siden af fra befolkningen. Og fordi at man ikke har penge til andet, hvis arbejdet for befolkningen skal blive bedre, så skal mennesker være i centrum, og hvis sundhedsvæsenet, hvis de gamle og hvis de unge skal have bedre vilkår, så er vi nødt til at få løst disse problemer, og det er derfor vigtigt, at der er en naalakkersuisut, der kan arbejde for disse områder. Isikia Kruse. Kuannersuit vil han snakke om, som der er stor debat om. Vi følger også med i Nordgrønland i debatten om Kuannersuit. Det er derfor, jeg gerne vil spørge. Udvindingen i dem, der siger ja til udvinding i Kuannersuit, og dem, der siger nej, kan også selvfølgelig også svare. Før udvindingen i Kuannersuit begynder, så er I klar til at flytte befolkningen i Narsaq, hvor I flytter dem hen, har I allerede boliger til dem. Og så med hensyn til landmænd, hvor vil I flytte dem hen?
Baggrunden for, at mit spørgsmål er, støv kan blive blæst alle vegne hen. Og den sø, som man vil deponere affald, det vil altid have, der vil altid sive vand ud. Derved at land og vand for Narsaq-beboerne vil det være til skade for fiskeri og jagt. Hvem er parat til at gøre noget ved disse problemer? Spørgsmål til partierne. Hvis Kuannersuaq åbnes, hvad vil I gøre ved Narsaq-beboerne? Hvem vil I svare på det? Siumut fra Siumut. Landskassen har en omsætning per år på 7 milliarder kroner, og fire af dem får fra Danmark som bloktilskud. Og lidt over 1 million kroner har vi indtægter fra, på lidt over 1 million kroner. At vi vil ikke flytte beboerne i Narsaq. Ikke beboere, vi vil flytte. Vi har et så klart lovgivning, der siger, et menneske skal ikke skades. Der skal ikke være noget fejl for mennesket, heller ikke miljøet, heller ikke husdyrene. Og hvis det er, vi kan ikke sige nej til indtægter på 1,5 millioner kroner, hvis disse nævnte ikke skades. Beboerne, hvis Kuannersuaq åbnes, hvor vi flytter beboerne til hen. Og Kuannersuaq skal ikke åbnes. Vi har en helt klart holdning i Inuit Ataqatigiit, at der ikke skal uran, fordi at det vil ikke skade miljøet eller mennesker eller husdyrene. I loven der står der, at forholdene og for miljøet og naturen skal det ikke være skadet. Man skal ikke sige, at Kuannersuaq-projektet ikke er skadet for nogen, fordi at det står allerede i loven, at den er til skade, så vi er nødt til at føre et valgkamp på en fair måde. Narsaq-beboerne skal ikke flyttes. Mennesker bør ikke skades, og beboerne skal heller ikke flyttes derfra. Erik, hvor skal beboerne flyttes hen? Det her debat er meget omfattende, og den skiller også befolkningen. Derfor at vi er nødt til at først at lave oplysning omkring problematikkerne. At hvis man siger ja til projektet, og
farlige stråling. Det hvis det skal udvindes, så skal beboerne i søgrundlaget først spørges, om det vil acceptere en sådan vine. Fordi at det er den måde, vi er nødt til at gøre det på, vi skal arbejde med mennesket i centrum. Vi er nødt til at tage ansvaret. Vi er nødt til at ansvaret, hvad vi beslutter os til. Hans Enoksen eller hvis grunden så åbnes, hvor skal beboerne flyttes ind? For det første skal jeg sige, at vi er nødt til at se tilbage til på vores historie. Beboerne i Rutlisset, der har flyttet til andre steder med skade, med deres psykiske skade til følge. Der skal ikke være uren udvinding. Vi kan ikke sælge vores land til dem, der er kun derude på at tjene penge ind. Hvis beboerne i befolkningen her i Grønland skal kunne se hele tiden, så er vi nødt til så er vi nødt til at ikke forurenende erhverv. Narsaq skal overhovedet ikke lukkes. Man er nødt til at åbne op for, at fiskerne selv kan producere deres fisk og så eksportere dem. Nu er der hvad siger til problemet for det første er der ingen planer for, at Narsaq-beboerne skal flyttes. Bare på grund af, at landet skal tjene penge. For det andet så har alle partierne været med til at vedtage den nuværende råstoflov. Grønland har ratificeret 3 internationale konventioner. Det vi har snakket om, det er områder, som vi ikke har råd til. Som politikere har vi ansvar for at finde områder, hvor vi kan tjene penge ind. Vi er nødt til at se på de levende og ikke levende ressourcer, og vi er nødt til at udnytte dem til for at få indtjening. Hvad siger jeg til demokratisk? Hvad siger det er desværre sådan, at man får befolkningen til at være usikker, fordi vi tror, vi er ingeniører. Og vi tror, at vi er eksperter på området, vi er politikere. Vi er politikere for at blive et selvstændigt land. Men man skal også huske på, alle der står her, vi er blevet enige om, at vi skal befolkningen, dem skal vi ikke skade. Det er derfor, derfor har lavet den strengest mulige lovgivning. Narsaq-beboerne skal ikke flyttes på grund af minen. Men hvis vi ikke kan hvis vi ikke skader miljøet eller befolkningen, så skal vi etablere det forskellige erhverv. Hvad kan jeg jo sige? At være en minenation
som rent faktisk tässä tjener penge på vores råstoffer, uut så at det ikke er udenlandske selskaber. uut qulakkiartariaqarparpu nunarpunnaamilaq aatilassarsiornassa ungimangitso nuani allalinngaanersut aatilassarsiorfiit aalingaasarsiorfiissagat tässä imaat pujoqalak eqqarsaatigalu aama kuinarsuarmi sullinniut Om vi kan få en bedre VVM, end at selskabet selv sidder og laver det. tässä imaat isiginiartariaqarparput sulifissuaqarfitanda isaalitsinnau nunat isaalitsinnissaa Penge og aningaasat aningaasat nerisindaangilagu aama allerniussigaa ikon familiune isartilaqarsarfiisinnaaneripput tässä atilassarfua аммарсиннаава уут атиассарсиуна акерлаангилаарп кисаани нуатинаммилер тамаккуа анигасарсиутигисариақарпай det var det, vi kan nå under vores levermøde nu. Før vi slutter, så har hver mulighed, partimulighed for afsluttende bemærkninger. Det første er Inuit Ataqatigiit. Det minut er begyndt. Velkommen her i dag er en mulighed for Inatsisartut og befolkningen, at ud fra befolkningen, at landet skal være sundt at leve i, og at befolkningen skal have vilkår til at være tilfreds med. Inuit Ataqatigiit vil sige til befolkningen, at vi er nødt til at ændre politikken her i politikken. Børnene skriger på bedre vilkår, og det ændrer også. Og det er også andre, der gerne vil have bedre forhold. Og hvis vi skal nå det, så kan befolkningen ændre tingene ved valget. Inuit Ataqatigiit er vi berette, og jeg vil opfordre jer til samarbejde. Carl Frederik Danielsen, det næste. Kære vælgere, fremtiden vil komme i morgen. Men hvis det er udfordrende, hvis vi planlægger den udfordrende fremtid, så kan vi ikke vente på, at tingene sker af sig selv. Vi tror på, at et forenet land kan gøre fremskridt, selvom der vejen kan være stamfuld. Lad os sammen gå fremtiden i møde. Vi kan ikke blive ved med at acceptere, at man bare sidder stille og venter. Jeg er ikke bange for, at jeg tager opfordringerne op, fordi at disse ting er i mit hjerte. Er der sut i et minut? Kære medborgere, er der sut i et liberalt parti? Det betyder ikke, at man skal nedprioritere befolkningen. Vores økonomiske frihed skal ikke være sådan, at der skal være begrænsninger på ovenfra. Og det er ikke kun erhvervsvalg, der skal fremmes for at få arbejde til at attraktivt, så skal vi nedsætte skatten. Vi vil gerne høre jeres mening. Den styring ovenfra siger vi nej til, og vi siger ja til frihed. Godt valg, det er det.
Sylaqatsigisitsit Tak. Rønner Vi har medborgere i dag, Ullivik som roder Inuqataqarput i skraldespanden for ay at få mad. eqqavin Vi har assaasartut faktisk ay medborgere, også ay børn og unge, anreisat som er så uyasirtik trængte økonomisk, amalu ay at de er nødt inuqarpoq til ay at imatu finde mad i skraldespanden. adingasaqarnerma imata Det skal vi ayuntarsiorti ikke acceptere. ay Vi har ældre medborgere i dag, ayuntarsiortisi der sidder i huse, som er inussaqarsik pivåbne tamakkua eller fyldt med skimmelsvamp. tamakkua Vi er nødt til at tage aquarinarsinnaangilu mennesket først. utoqqaat ay Uddannelse, uqulni inaqarpa tryghed, tamakkua et sted at sove, hvor ay børnene kan være i fred. tas Mad i utoqqusisimanaq mavepunkten ay og en siniffiссaqarnaq uddannelse, det er den eneste sikre ay vej tavalu ud ay af de neriissaqarna sociale aamalu problemer, som vi ser i dag. ilniaqarn tastakkua Alle de andre områder, aqutissattuaaput som Grønland skal tage sig af, er også rigtig vigtige. Men amma det allervigtigste er, kalal at vi amma sætter immikortu befolkningen allat først. kalallunaata Vi har råd til at stille os sammen i dag kalallunaata og ay bære en finanslov på 7 suliassa milliarder. kisiin tassa Eller pingaarnerpa om, at vi iuannassa beslutter os for, innuttaasut hvad vi vil pitsaanерpaama prioritere. atuaqarnissat demokraterne. Vores status i befolkningen i dag, det er, at befolkningen ikke skal forskelsbehandles på deres hudfarve. Vores vilje til selv at klare os af vores identitet vil vi væk fra at vi bliver bundet til ting fra Danmark. Og det er befolkningen selv, der skal arbejde med tingene, og det er et arbejde, vi selv kan klare. Det værktøj, vi skal, det bedste værktøj, det er at arbejde, om vi er uddannet eller ikke uddannet, skal vi arbejde. Det er derfor, at vi skal væk med lænkerne. Og dette arbejde skal begynde fra hjemmene. Hvis vi får selvhjælpende børn, så vil vi blive også selvhjælpende. Al-Ramon fra Inuit. Tak for i aften for at få vigtige spørgsmål, og tak til lytterne. Inuit er det nyeste parti i Grønland, og vi er det mindste parti i Inatsisartut. Men vi har varetaget de vigtigste ansvarsområder. Vi tror på, at vi aldrig vil give op, fordi vi siger nej, at vi siger, at vi ikke kan selv. At vi siger helt sikkert nej til at man skiller befolkningen af. Vi tror på, at når vi arbejder, så vi løfter vores land, og vores arbejde vil vise, at vi arbejder godt i det, så vil vi kunne løfte opgaven. Og nu er der har kandidater, der kan arbejde godt for Grønland. Sidst partiet det vigtigste er ikke, at man som folkevalgt har den største magt. Det kan ikke være rigtigt, at de ældre har en pension, det ikke kan leve af. Det kan ikke være rigtigt, at førtidspensionister, som får pension, som det ikke kan leve af. Det kan ikke være rigtigt, at sociale medarbejderne arbejder så hårdt, men ikke får løn, som de fortjener. Det kan ikke være rigtigt, at fiskerne får så meget pris eller indtjening af deres løn, af deres fisk, at de ikke kan leve af det. Og selvom der er grønlændere, der kan arbejde, får ikke lov til at arbejde her i Grønland, og det ting skal vi have løst. Godt valg.
Dermed slutter vi det første vælgermøde til Inatsisartut. Det næste vælgermøde til Inatsisartut vil foregå fra Asiat fra klokken 3. Husk I kan sende gennem vores Facebook-side i Facebook-side. Der kan I sende spørgsmål.